ugens kanontilbud. Cabernet fra Washington i USA. Det bliver spændende. Det gør det. Jeg tror, den har en normalpris på 149 rundt omkring i landet. Men jeg havde tænkt på lige at knalde den af på et online-tilbud til 79 i hele kassen. Det var billigt. Jeg håber, det vil være en rigtig god grillbasker. Ja, det kunne du sagtens. En god, Tak for det. god mørk kirsebærfarve. Tak. Jeg skal godt nok bruge den her. Ulemiskendelig amerikansk sødme i vinen. Hvor meget saft der er i. 14,1 eller andet, det kan jeg jo ikke se uden briller på. Det der. Det kan jeg måske se. Nå ja, du har briller på. Mine friske unge øjne. 14 står der. God dyb sødme, ikke? Mhm. Jeg tror sgu godt, de vil gå lige til lidt barbecue og lidt grill, du. Ja. Lidt chokolade, lidt kirsebær. Sådan en amarena kirsebær. Godt. Også sådan en god krydret bøf. Ja. Det er nok, hvis man er separador, det er nok ikke lige det her, man skal købe, men Nej, det er det ikke. godt kan lide lidt flæsket oversøg, så er det nok lige i skabet. Ja, det virker sgu. Det er. Til 79 kroner, så tror jeg nok ikke, man bliver slidt. Nej, det er da rent for en. Og så skal man kun købe 12 gange. Kun 12. Ja. Er det så ondt til 149 et eller andet sted? Ja. Ja, det er helt vildt. Det er måske lige i overkant, ikke? Men 79, så får man noget med at smage forskelligt. Ja, vi mangler så bare lige en bøf, jo. Ja. Ja. Det vil være fint.